så prøver jeg min første live nogensinde for min Facebook-side. Jeg har prøvet det for Instagram. Jeg tænker lidt, Facebook må være lidt det samme. Og jeg venter egentlig på at lave en telepati med hesten Maddie. Madita, tror jeg. Og hendes ejer, Natasha Lysen, som jeg håber kommer på her, og klokken den er 16. Og til dem, der kigger på, Dorte, du må meget gerne skrive, om du kan høre min lyd. Fordi at jeg har AirPods i lige nu, og så ved jeg, eller det håber jeg også, at Facebook gør, gemmer den her live, sådan så den kan streames bagefter, når jeg er færdig inde på min Facebook-side. Men jeg har haft lavet en giveaway her i december måned, og udtrukket en vinder, og det blev Natasha Lysen med hendes hest Maddie. Og jeg sidder med et billede af Maddie foran mig på min computer, og glæder mig til, at Natasha hun hopper på live, sådan så jeg kan tale med hendes hest. Og jeg kan se, at Natasha beder om at komme med ind. Nu godkender vi lige, om Natasha kommer med ind. Lene og Charlotte, der kigger med, I må meget gerne skrive, om I kan høre noget, mens at jeg venter på, at Natasha kommer med ind i kommentarfeltet. Og også Susanne Bak, velkommen til, om I kan høre, hvad jeg egentlig siger i den her live. Fedt, Dorte! Dejligt at høre. Og noget af det, som mens jeg venter på, at Natasha kommer med, det er, at jeg har brugt de sidste... Undskyld min hals, jeg er faktisk syg. Jeg er ikke corona, men jeg lyder lidt mere nasal, end hvad jeg plejer at være. Noget af det, jeg har brugt det sidste, tak Susanne, halve års tid på, det er at lave det, der hedder adfærdskurser. Tak Lene, til alle jer hesteejere og ponyejere derude. Så jeg har altså haft en fotograf med under armen, der hedder Jan. Og så har jeg haft søgt efter de sådan lidt gængse adfærdsproblemer, eller sådan de mest kendte adfærdsproblemer, man tillægger ponyen og hesten har. Og når jeg siger det, at man tillægger dem, så er det jo fordi, at det jo ikke er ponyen og hesten, der har et adfærdsproblem, hvis I spørger mig. Men det er jer ryttere, der har et problem med ikke rigtigt at kunne håndtere, når hesten spasser ud, eller bliver bange, eller vil flygte, eller går i kamp, og egentlig bare er i dens instinkt. Men det kan der komme mange problemer ud af. Det er også lavet en bog om, som hedder Forstå din hest, og det er blandt andet, hvorfor refuserer min hest? Hvorfor er den bange for smed? Hvorfor kan den ikke være alene? Hvorfor bider den ud efter andre? Hvorfor er den bange for pisken? Hvorfor kan jeg ikke håndtere den fra jorden? Og alt det her, som jo på sin vis bliver tolket ind, at det er hestene, der har et problem, og der må jeg bare sige, at det er ikke hesten, der har et problem. Den har en måde at være i verden, og den har nogle erfaringer med sig, og det har jeg jo kæmpet i de sidste 22 år på at dele ud af det budskab, og det fortsætter sådan noget. Så i stedet for, mens jeg venter på, at Natasha hun hopper med ind live her, så vil jeg lige vise jer lidt, hvad det er, at jeg går og nørder lidt med. Har I lyst til at se, hvad det er, at jeg nørder med? Det håber jeg. Så vil jeg i hvert fald se, om jeg kan vende min skærm om, og det ved jeg slet ikke, om er muligt her. Hej Cecilie, hej Mia, hej Sanne. Jamen det, I kan se her på min skærm, det er jo så min hjemmeside. Og den er jo bygget op på den måde, at man kan vælge at gå dyrenes vej. Man kan sådan set også vælge at gå menneskenes vej. Det vil sige til dig. Det er til dig, der ønsker klaviance. Fedt, Lene. Tak for thumbs up. Og så er min hjemmeside simpelthen så smart, at når du klikker på dyr, så ligger der jo en menu heroppe i toppen. Og hvis du vælger online-kurser, så finder du hjælp din hest med adfærdsproblemer. Og der er nogle online-kurser, og der er tidligere clinics, så er der den her, hvis du vil lære selv at tale med dit dyr, og så er der nogle forløb, og så er der også et hundekursus. Jeg synes selv, at det er så genialt, det jeg har lavet. Og hvis man vælger, jeg vil gerne have hjælp til mit dyrs adfærdsproblemer, så kører der så indtil videre 10 typiske adfærdsproblemer her på min hjemmeside. Og der kan I se, de er listet op. Jeg ved ikke, hvilken personlighedsprofil min hest den har, og det må jeg bare sige, den får du med ganske gratis, uanset hvilket kursus du køber efterfølgende. Jeg synes selv, det er rimelig genialt, det jeg har lavet. Jeg har lavet en hjælp til selvhjælp til dig, der har pony eller hest, og det vil sige, jeg ønsker jo i højere grad, at du bliver i stand til at løse det selv. Natasha kan ikke anmode om at være med. Okay, Natasha bliver lige hængende her endnu, og jeg prøver lige at tilføj dig ind i den her live imens. Og ellers så anmoder om at deltage en gang til Natasha. Alternativet er, at jeg gennemfører
din telepati, hvor du kan skrive dig ud af feedback, og desværre ikke være med. Men det håber jeg sådan, at du kan. Men de gængse problemer, jeg har været ude at filme indtil videre, kender I dem? Min hest er bange for fremmed, min hest er bange for behandleren eller dyrlægen, min hest er bange for saks, klipperen eller maskinen, min hest er bange for smed, den kan ikke være alene, den er bange for plastikposer og eller præsendinger, min hest og jeg er ikke connected, jeg har fået rideangst, min hest refuserer på springet, min hest nægter at rytte på og har en eksplosiv adfærd for jorden. Det er de første moduler, jeg har været ude at filme, og der venter en masse andre mennesker, der står i kø lige nu til at komme med ud og filme det. Og så er det simpelthen så simpelt, man får det der med personlighedsprofilerne, hvilken personlighedsprofil har min hest, den får du med ganske gratis, uanset hvilket kursus du vælger at købe. Så inde på min hjemmeside, der er de simpelthen listet op, du får den her gratis, hvilken personlighed har min hest, hvilken adfærd følger du med der. Og så siger du, jamen, jeg har det her problem, min hest er bange for fremmede. Og der vil jeg forklare dig, hvad der typisk ligger til grund for denne adfærd. Hvordan kan du få din hest til at stole på fremmede igen? Og hvordan afhjælper du tidligere dårlige erfaringer for din pony eller hest? Fordi det siger jo sig selv, at din hest har et chok eller et trauma. Og så gør du simpelthen det, at du klikker dig adgang ind til kurset. Så åbner der et Easy Me-modul, hvor den bærer dig om de 1.500 kroner, og du får introkurset ganske gratis. Når du har købt det her, så åbner sig en ny side for dig. Den her side, der jeg har åbent nu, helt ærligt, undskyld, men synes I, er det kun mig, der synes, det er genialt, eller hvad? Men I må meget gerne kommentere. Jeg er klar på, at mange med adfærdsproblemer vil tænke, Ditte, du bliver nødt til at holde mig i hånden. Jamen, det gør jeg også, sødskat. Det er præcis det, jeg gør, fordi hver kursus varer 20-45 minutter på det enkelte problem. Tak for et like. Tusind tak. Lige nu ser I min side, jeg har adgang til dem alle sammen, men lad os nu bare sige, at vi sagde, at hesten er bange for fremmed. Til dig, der køber den, så får du kun adgang til hesten er bange for fremmed. Hej, det er Ditte Jørgen, og velkommen til kurset, der omhandler, når heste er bange for fremmed. Og i dag så står jeg sammen med Sara og hendes valg. Graffetti, som er en irsk springpony på 12 år, hvis jeg forstod det rigtigt, han er kaldt et pony. Og så er det ikke beskrevet, hvad er det der med, når graffetti han er bange for fremmed? Altså for det meste, så vil han være bange for fremmed, sådan han vil bare... Og sådan fortsætter det ellers derudad og derudad. Tak for likes, hvor I dejlige mand. Carsten spørger, består meget af din tilgang ikke også på, hvordan hesten ser ud, både ud af øjnene, altså hos hesten selv, og hvordan den ser udefra er observatøren dig, der evaluerer og forholder dig til hestens opførsel og bevægelser. Nej, det gør det ikke. Selvfølgelig, Carsten, så, og det er et super godt spørgsmål, så kan man sige, at hvis man er hestekyndig, så ved man godt, når hesten lægger ørerne ned, så skal man måske lige tage sig lidt i jagt. Det er klart, at den bider ud, så siger det også sig selv, at den er super aggressiv. Men det her arbejde, jeg laver, der kræver det egentlig ikke, at jeg står der fysisk. Men jeg har gjort det, at jeg har lavet nogle kurser her, hvor at jeg prøver at hjælpe til med at være fysisk ude, fordi at det giver mening for seeren, at jeg er fysisk ude. Men jeg har jo også det, der hedder en billedtelepati. Og det er faktisk det, jeg skal ind og lave i dag. Jeg skal hjælpe hesten Maddie og hendes ejer, Natasha. Og jeg håber, Natasha, stadigvæk, at du er med, og du skal endelig bare anmode om at komme ind. Jeg prøver at godkende dig en gang til, så du kan komme med ind på den her live. Ej, det lykkes! Ja! Yay! Hej, Natasha! Hej! Vil du lige sådan beskrive, hvem er du? Jamen, jeg hedder Natasha, og jeg har to heste. Maddie, og så et afkom af hende. Maddie, hun har indkøbt jeg for 5 eller 6 år siden. Jamen, hun er speciel og sin egen. Og det har taget mange år at lære hende ordentligt at kende. Undskyld. For et år siden, der faldt hun på, hvad jeg tror er staldgang. Jeg var der desværre ikke selv. Det har voldt nogle problemer i SI-ledet. Og vi har genoptrænet og haft pauser og genoptrænet lidt igen. Og så her i august, der har jeg så fået hende, der startede vi en større udredning, hvor hun så er kasseret som konkurrencehest. Og nu vil jeg så gerne finde ud af, hvad vi så skal. Altså, hvad hun godt kunne tænke sig. Og det er det, jeg ved, at du har sendt præcis det, du har sendt til mig. Ja.
Er hun blevet, har hun fået den sidste skintigrafi-scanning, ja. Eller hvad? Men ja. Hun er ikke blevet rektalundersøgt endnu? Nej, nej. Jeg vil ikke udsætte hende for flere undersøgelser, hvis det er, at hun synes, at hendes liv er godt, som det er, eller hun har nogle andre ting, hun synes er vigtigere, end at være konkurrencehest, så vil jeg ikke bede hende flere undersøgelser. Hvor er du fantastisk. Hvor er du fantastisk. Til de sidste, der er kommet på, det her det er en live-telepati med Natasha og hendes hest, Maddie. Og nu spurgte Carsten, om jeg aflæser hesten, fordi jeg lige viste kort, mens jeg skulle tiden til at gå, mens du hoppede på, Natasha, at jeg har arbejdet sidste halvår med at hjælpe til selvhjælp. Jeg har lavet sådan nogle selvhjælpspakkekurser, så alle tænkelige adfærdsproblemer, I kan have med jeres pony eller heste, dem er der en sag for. Jeg har lavet kurser af 20-45 minutters varighed, man kan købe ind på min hjemmeside. Og der bliver spurgt af en, der hedder Carsten, om jeg egentlig ikke bare aflæser hestens fysiske krop. Og der må jeg sige, nej, det gør jeg ikke, men det er et godt spørgsmål. I kan se her, at jeg sidder nu med Maddie foran mig. Det er jo din, Natasha. Ja. Hun er godt nok smuk. Og der er et billede. Jeg har ikke noget kropssprog, jeg kan aflæse, fordi det er et statisk billede, jeg sidder med. Og det er jo det, jeg laver, når jeg laver det, der hedder en billedtelepati. Og det er det, vi skal i gang med i dag. Har du prøvet det her før, Natasha? Jeg har faktisk taget dit basiskursus online. Ja, hvad synes du om det? Undskyld. Ej, hvor pinligt. Ja. Jeg synes, det er mega spændende, og jeg har selv forsøgt med Maddie, og det er bare, helt vildt. Og det er ligesom om, at når de svære spørgsmål kommer, så er det ligesom om, klampen går ned for mig, at det er ligesom om, jeg ikke rigtig tør modtage svarene. Klart, også fordi at det er så følelsesladet, at det er din egen. Ja. Ja. Det er også derfor, jeg sagde i dyretelepati basic, det online kursus, der også ligger på min hjemmeside, du hensyder til lige nu, ja. at man altid skal starte med at øve sig på andre styr, og ikke sin egen. Ja. Altså, jeg kan heller ikke på min egen søn, for eksempel. Altså, det er alt for følelsesladet. Men nu skal du høre, Natasha, lad os kaste os ud i det. Jeg har en mail for dig med nogle spørgsmål, og det her det er en live-telepati, men via et billede. Natasha, hun har vundet en giveaway her til jul, og jeg glæder mig til at give dig din gave. I må undskylde, at jeg lyder, som om jeg har en varm kartoffel i halsen. Det er, fordi jeg har det. Det er, fordi jeg er syg. Men jeg synes ikke, at jeg vil være bekendt at aflyse din tid i dag. Så derfor så har jeg valgt at gennemføre det. Og nej, jeg har ikke corona. Jeg sidder med det billede af smukke Maddie. Hun er en 13-årig dansk varmblods hoppe. Du har haft hende siden maj 2015, og hun er din dressurhest. Hun falder på staldgangen, kan jeg forstå, i august, og får så slået bækkenet skævt. Hun har en halsvirvel, der gav udslag på skintigrafiscanningen, og dyrlægen har sagt, at hun ikke bliver stævne hest igen. Men hvis de lægger en ny blokade i ryggen, så kunne der være en chance for, at hun kunne blive ridehest. Du oplever ikke, at den første blokade har hjulpet. Er det korrekt forstået? Overhovedet ikke. Nej. Det sagde dyrlægen også. Okay. Og så spørger du så nogle spørgsmål, som jeg synes er fantastiske. Det er, vil hun have blokaden og rektalscanningen af dyrlægen? Hvordan vil hun helst, at fremtiden skal være? Ridehest, skovtur eller avl? Er der noget, du kan gøre for hende? Er hun glad, eller går hun og har ondt, spørger du om? Og så har hun haft meget efterløb, altså våde prutter. Er der noget, jeg kan gøre for at hjælpe? Det er det, du gerne vil vide. Så det, nu skal du høre, Natasha, jeg gør, det er, at jeg har jo billedet foran mig. Nej, du misforstod, jeg mente, at du også aflæser hestens fysiske struktur. Det gør jeg ikke, Carsten, men det er fint nok, og du skriver bare. Jeg kigger hende ind i øjnene, og så, det er jo så vejen ind til sjælen, hvor jeg så fornemmer, hvad er hun for en størrelse, Maddie. Og så det, jeg fornemmer, der kommer ind, som vil være som følelser inde i mig og billeder fra mit indre blik, og derfor vil du kunne se, at jeg begynder at sidde og glo sådan tomt ned i mit skrivebord her nu. Det er, fordi at hun vil sende mig billeder, jeg kobler følelserne på, og det giver jeg lyd, så det bliver en stemme. Så på den måde, det er sådan, telepati fungerer. Og det er noget, I alle sammen gør med jeres ponyer og heste og hunde derude. I ved nok bare ikke, at det kaldes for telepati. For telepati er bare en udveksling af energi og ikke noget andet. Så jeg vil sige det, Natasha, som om hun siger. Okay? Men hun siger ikke noget. Hun sender noget. Okay, et øjeblik. Ja, for det første så beskriver hun, du siger, at hun er 13 år gammel på papiret. Det må jeg sige, det er hun ikke rent mentalt set. Altså, Maddie, hun er enormt ungdommelig. Hun er en sensitiv prinsesse, hvis jeg skal tolke hendes personlighed ind. Og hun, det kan forklare den her ungdommelige måde, hun er på i sit sind. Bare enten ved, hun er født sådan, eller hun er kommet senere i gang. Ved du det, om hun kom for sent i gang med træningen? Ja, tilredningen den startede først kort inden jeg købte hende, og der har hun været mellem 6 og 7 år.
Så det er meget. Så det giver mening. Det giver mening, at hun er lidt bagud, ikke? Men det er jo ikke, at hun er uintelligent. Det er bare, at jeg kan mærke, at hun ikke er aldersvarende. Alright. Ja. Så sensitiv prinsesse, kan du genkende? Jeg sætter hende der. Ja, ja. I dit trin. Dejligt. Jeg gør lige sådan, så dem, der kigger med, de også får en mulighed for at se Maddie her på skærmen. Det her, det er Maddie, og det billede, der er på min computer, intet andet, jeg har at arbejde med. Maddie, hun er sensitiv prinsesse, og den måde, hun beskriver, hun er sensitiv på, det er ved, at hun er enormt pleasende. På den måde, hun vil rigtig gerne være dygtig. Hun er meget optaget af, at du har det godt, og alle omkring hende har det godt. Hun kender ikke selv sin egen størrelse, hun kender ikke sin egen kropsstørrelse, og derfor kan hun hurtigt blive forskrækket over sig selv. Det er både på godt og på ondt, Natasha. På den måde, at når hun gør noget godt, så bliver hun nærmest fuld af imponade over, gud, var det mig. Når hun så bliver lidt voldsom, så bliver hun lige så chokeret over, gud, var det også mig. Giver det mening? Ja, det gør det. Du kan genkende hende, alright. Så det, jeg har ikke mødt jer før, jeg kender jer ikke, bare lige til dem, der tagger along her, at det her det er en live telepati via et billede. Hendes prinsesse er, at hun enormt gerne vil vise sig frem. Og når jeg spørger, er det for din skyld, eller er det for hendes skyld, så beskriver hun, det er for vores begge to skyld. Fordi når du har det godt, har jeg det godt. Og nu har jeg tidligere kommet ind på, at hun føler, at, eller jeg følte, hun var yngre. Hun beskriver også selv, jeg vil gerne være ligesom alle de andre. Og hun beskriver, at jeg har været, og det før skaden, dygtigere end mange af de andre heste, jeg står i stald med. Er det rigtigt? Ja, det er korrekt. Og så kan man sige, det kan måske være lidt tavligt til dem i stallen, der sidder og lytter med nu, at du har en hest, der er dygtigere end de andre. Men det synes hun i hvert fald selv, hun er. Okay, det er okay. Så spørger jeg lige om forholdet til dig, før vi går til dine spørgsmål, som jo handler om en blokade og, og rektalscanning efter alle de skintigrafier, hun har været igennem. Hun sætter dig ind som min store søster i relationen. Jeg kigger jo meget på partnerskabsrelationerne. Og den måde, at hun beskriver, at du er store søster, det er, at du har givet mig tid, og du passer på mig, samtidig med, at du altid leger med mig. Altså, hun føler sig... Hun føler faktisk, at det har været rigtig meget på hendes præmisser, selvom hun har været konkurrencehest. Er det rigtigt? Jeg har i hvert fald gjort mit allerbedste for, at det skulle være ligesom mig, hende synes, det var sjovt som mig. Ja, altså det gør mig umådelig glad at se det her og mærke. Og jeg mærker også, hvor meget hun hviler i det, og hvordan hun har været med. Og igennem al træningen, i dressurtræningen med dig og hende, beskriver hun, at hun har hele tiden været pleasende, hun har hele tiden vil være dygtig, hun har hele tiden vil vise dig, vil imponere dig, og det betyder også i træningen, at du kan opleve, at hun prøvede at tage tilløb til noget, før at du egentlig ville træne dig med hende. Ja. Giver det mening? Altså hun lagde an til noget, før du egentlig var nødt dig til. Ja, jo, hun har altid givet sig 110%, og egentlig altid sagt ja tak, indtil hun fik problemer med SI-ledet. Der sagde hun ret voldsomt fra, men jeg tror også, at jeg ikke har været klar over, hvor slemt det har været, og har presset hende hårdere, end jeg egentlig gerne ville. Natasha, jeg skal lige forstå det her. Du har haft hende siden 15. Har hun haft, hvor længe havde hun det SI-ledsproblem, eller det er noget, der opstår, efter hun falder på staldgang? Det er 14 måneder siden, hun faldt på staldgang. Og havde hun SI-ledproblemer før det? Jeg er faktisk bange for, at der altid har været en eller anden form for skævhed. Da jeg købte hende, der var ligesom om, at hun taktede lidt urent på din bagben nogle gange. Ellers så kan jeg jo spørge hende om det, kan man sige. Og nu kommer vi ind på noget af det her, som er det aller sværeste at arbejde med, når man arbejder som telepatør, og det er helbredsproblemerne. Jeg har stor respekt for det her. Jeg har meget høje krav til, også når jeg uddanner i det her, at man skal være ret spot on, når man laver det her, velvidende af jeg og dem, jeg uddanner, ikke er dyrlæger. Så jeg vil altid bede dig om, uanset hvad jeg får ind nu, Natasha, at du selvfølgelig bringer det videre til din dyrlæge eller din egen fornemmelse om, hvad er det, du synes, der er det rigtige at gøre i den her situation. Ja. Ikke? Når jeg kigger på helbredet, så er det nu og her. Det, der fylder nu og her for hende, det er det, jeg vil få ind. Jeg kan godt spørge ind til, om hun altid har været skæv, og hun var utaktet der, da du får hende, om der har været korsledsproblemer, inden hun falder på staldgangen. Men det er ikke sikkert, at hun vil sige det. Men nu ser vi, hvad hun siger. Okay? Når jeg arbejder med kroppen og helbred, så kigger jeg på en hest. Jeg kigger op på en skærm lige nu, for jeg kigger på Maddie på min computerskærm.
hun er her ikke i min, i min bolig, der kigger jeg på en hests lateralitet. Og med lateralitet, og det har jeg lavet et helt e-kursus om, der hedder, når hesten er, bliver forstået. Hvad sker der med hesten, når den bliver forstået, hvis man vil nørde mere omkring det her, jeg kommer ind på nu. Men det vil sige, hvilken foretrukken side har hun, ligesom jeg er født højrehåndet. Så vil jeg godt kunne træne min venstre hånd, men det bliver aldrig rigtig godt. Altså hvis jeg vil skrive med venstre hånd, så vil lige en eller anden 5-årig barn har lavet, ikke? Og sådan er det også med hestene. De har en foretrukken side, og det tænker jeg, at de fleste af jer derude, I godt ved. Det, der ikke bliver kigget så meget på, det er, hvad gør man ved det? Fordi man kigger meget på, jamen hesten skal være livrettet. Men der sidder en rytter på, så det kan godt blive lidt en udfordring i gang imellem at livrette en hest, når man kommer der med sine egne skævheder på. Okay? Så vi tager Maddie først, og det hun viser mig, det er, at hun er født højrehåndet. Og når man er født højrehåndet, så betyder det jo for hende, at hun egentlig har haft nemmest ved at arbejde på en højre volte og at bøje sig til højre. Det, der er Maddies udfordring i det her, og jeg vil meget gerne vise, hvad det er, jeg ser, for jeg ser bare på et statisk billede og egentlig ikke så meget andet. Det, der er Maddies udfordring her, det er, at normalt, når man er højrehåndet, så vil man læne vægten over på venstre skulder, ned over diagonalen til det højre bagben. Normalt vil man højre dra som højrehåndet, læne vægten fra venstre skulder til højre bagben. Okay? Maddie, hun gør det modsatte. Maddie er højrehåndet, men læner vægten over i højre skulder ned til det venstre bagben. Og det skaber en konflikt. Det betyder, at hun begynder at blive en smule slinger. Jeg siger ikke, at hun har diagnosen slinger, men at hun virker ubalanceret. Giver det her mening, det her jeg sidder og siger til dig indtil videre? Jeg skal nok komme med flere detaljer. Ja, jamen, du beskriver det faktisk bedre, end jeg ville have kunne beskrive det for dig. Ja, hun er helt ude af balance. Ja. Alright, godt. Det som Maddie hun viser mig på det billede, jeg sidder og kigger på, det er, at hun på et tidspunkt var ekstremt låst i korsledet. Ja, den har vi fat i. Og der mærker jeg også gå længere tilbage end bare for 1,5 år siden. Og hun beskriver en af de måder, hvor at, eller der, hvor det også låste hende, det var to andre steder. Og det må jeg sige, det gælder faktisk mere eller mindre nærmest 90% af ponyerne heste. Når man låser et sted, så låser man også et andet sted. Det Maddie viser mig, det er, at hun låste i brystbenet. Og den måde, at hun har vist det på, aner jeg ikke, men det håber jeg, at du kan genkende. Det er, hvis hun kunne komme til at kaste sig meget frem. Altså, jeg får lyst til sådan at snuble frem, eller når man skal få skridt til trav, så må man skynde sig frem i trav. Mm. Giver det mening, det her? Ja, også i galopanspringet, der springer hun meget opad. Eller gjorde, nu galopperer vi jo ikke. Men altså, så nærmest stejlet ind i et anspring. Yderst ubehageligt. Så ja. Hun vil væk fra smerte, så det giver jo god mening, kan man sige, ikke? Og et andet punkt, hun låser, det er helt klart hele vejen op i nakken og det, der hedder vagusnerven. Og når man låser hele det stykke her på Maddie, som man gør, så må man unægtelig lægge sig meget stærkt ned på bidet og blive altså, lægge hovedet meget på sned og kigge ud. Og når jeg mærker, at hun skal stilles til venstre, så mærker jeg, nej, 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 så må vi ryste med nakken, for det har jeg ikke lyst til. Kan du genkende den adfærd hos Maddie? Ja, specielt den sidste tid, hvor jeg brugte hende som ridehest. Hvis jeg forsøgte at bøje hende til højre, så kunne hun faktisk finde på at kaste sig mod venstre med hele kroppen på at undvige. Undvige, præcis. Det giver god mening, ikke? Og igen, jeg oplever klart, at det er et korsledes problem. Så ja, hun er kommet med det, sådan som jeg mærker det, for det er way længere tilbage det her, end bare for august eller 1,5 år tilbage må det være, ikke? Så beskriver hun, at hun på et tidspunkt har haft store problemer med at komme af med sin afføring. Nu er jeg med på, at du siger det modsatte, at hun har meget efterløb, men hun har haft det modsatte på et tidspunkt, og jeg skal ikke kunne sige, om det har været før din tid, det her. Så det at have foder på hende og det at holde hul på hende har været en problematik med Maddie. Ved du det, eller? Nej, det er ikke noget, det må have været før, jeg fik hende. Før dig, alright. Så er der det, der sker, at når hestene lægger sig ned på fold, som de gør, og de hygger sig og boldrer sig og kaster sig rundt, så en gang imellem, så får de også slået sig selv skævt. Og det, jeg ser med Maddie, det er, at hun får slået sig skævt på den måde, at der er meget mere hest på din venstre side, end på din højre. Og det betyder, at hele det her stykke, altså ja, thorax kalder man det jo, det her overstykke, det er egentlig skubbet fordrejet til venstre. Jeg er med på dem, der kigger med, de ser det spejlvendt, så der drejer nok til højre. Så hun er skæv,
hun er skæv. Det bekymrer mig en lille smule, at det alligevel ikke, at dyrlægerne, men måske kan du bringe det videre til en dyrlæge eller en behandler, at hvis man retter SI-leddet, skal man også rette brystbenet, og når man retter brystbenet, bliver man også nødt til at rette nakken. Og når de tre ting er på plads, så bliver man også nødt til at rette fordrejet det her op. Og jeg er sikker på, at der er mange dyrlæger, der vil sige til mig, at det passer ikke. Thorax kan ikke slå skævt. Og der har jeg det sådan, jo, det gør. Fordi det kan jeg mærke, at det gør. Det er det samme som, at du kan fornemme, at sadlen gerne vil, selvom den falder til højre, så er det som om, at sadlen glider ud til venstre. Kan du genkende det her? Alright, det er det, hun viser mig. Det er sådan, du oplever det her, jeg beskriver. Det er jo fordi, min krop trækker sadlen med ud. Og så kan man sige, så du sidder og tænker, sig mig mit højre ben længere end mit venstre. Altså, hvorfor driller, hvad hedder det, når man spænder kjorden og tager sadlen? Stigebøjlen mig så meget. Kan du genkende det, at din stigebøjle har... Ja, men jeg sidder og træder ned venstre hele tiden. Det er ligesom om, at uanset hvordan jeg forsøger at rette den, jamen så ligger den stadig skævt. Og jamen, jeg er fast inventar ved sadelmageren, og hun retter og retter, og hun siger, at den er så fin, og den ligger, som den skal. Og, ja, og alligevel så synker den ud til højre hele tiden for mig. Så jeg har egentlig været overbevist om, at det var mig, der var, altså sad og trak sadlen skævt. Ja, det skal jeg undersøge bagefter, om det er. Men hendes tyngdepunkt, det er altså hendes højre skulder, venstre side af nakken og vagusnerven. Så er det hele det her område her, som ligesom drejer ud til, ja, som du kan se, hvis man kunne se det i en 3D, så ser hun meget mere buet ud for mig, hvad hun egentlig gør, og lige nu har jeg et billede, hvor man ikke kan se, om hun burde tilsvarende ud på den anden side, og så lænder hun vægten over på sit højre bagben. Så det er derfor, at du har en hest, der er ekstremt meget i ubalance. Og det skal selvfølgelig rettes op, og problemet opstår nede for korsledet, der ligger hernede, som også kaldes for SI-ledet. Giver det mening indtil videre, det vi finder frem til, Natasha? Ja, det gør det. Okay, så det du spørger, det er, om hun vil have blokaden og en rektal scanning, og til det må jeg sige, og det kommer med det samme, nej tak. Nej tak til at blive undersøgt mere, nej tak til at være, undskyld, forsøgsdyr. Maddie, hun føler det som om, at det er et overgreb hver gang, det er det også, men den måde Maddie viser det på, det er, at det er sådan, der er en, der rørt ved mig. Så hvis det er, at når I har sensitive heste derude, skal have dem undersøgt, ikke bare nødvendigvis rektal undersøgt, at du egentlig forbereder hende på, lige om lidt, så rører dyrlægen der her. Okay, så løfter vi. Lige om lidt, så rører dyrlægen der her. Okay. Altså, det er også mentalt at forberede en hest, så den ikke bare mærker det der. Ikke? Det er svaret til, at jeg gav dig en strikkepind i maven. Så vil du også tænke, hvad laver du, Bitte? Det er super ubehageligt, ikke? Jeg spørger, om hun er klar over, at en blokade jo egentlig kan hjælpe hende med, at der også kan give, det er i hvert fald den erfaring, jeg ser med blokaderne, at det kan nulstille systemet på en eller anden måde ved lige at give det ro. Og så beskriver hun, det giver jo også ro et sted, men så skal du lave blokader mange flere steder. Mit problem er ikke bare omkring ryggen, beskriver hun. Mit problem er jo ikke bare et spørgsmål om bækkenet. Det er lige de punkter, jeg lige har sagt, siger hun. Så skal du give mig blokader alle stederne. Og det er lige voldsomt nok, ikke? Så der vil jeg sige, Natasha, hvor bor du i landet? Jeg bor nede ved Kolding. Kolding. Så vil jeg sende, hvis det er okay med dig, en af mine behandlere afsted til dig, hvor jeg ved, skal vi ikke prøve at rette det her op først, før vi tyrer til sådan noget der, for uden du har din egen gode behandler, som du kan læne dig ind i. Men det her er jeg ret overbevist om, vil kunne sættes på plads med en dygtig osteopat eller en kraniosakralterapeut. Så det tænker jeg måske muligvis, vi lige skulle spare hende for. Hvad siger du til det? Jamen, det er jeg helt enig med dig i. Alright, godt. Jeg kan forstå, at dyrlægen vil gerne scanne rygsøjlen, så de kan se, om der er nydannelser i ryggen. Til det må jeg sige, at jeg har ingen fornemmelse af, at der er nydannelser i ryggen. Og med respekt for, at jeg ikke er dyrlæge. Så selvfølgelig er det vigtigt, at du får dyr, altså at du mærker efter. Jeg havde, hvis det var mig, undskyld, givet det et shot med at rette hende op 3 gange. Først. Og så kan du få hende skintigraferet bagefter. Ja, hun har fået skintigrafi. Rektalt undersøgt. Undskyld. Ja. Skal vi se, hvad hun siger til, hvordan du sidder? Og det her, det er jo en telepatisk rytteranalyse. Alright. Når jeg laver en telepatisk rytteranalyse, så skal du forestille dig, at jeg sætter dig op på hende. Og jeg ser det som, hvis du forestiller dig, at du sidder på Maddie nu, at hendes hoved er klokken 12, og hendes bagpart er klokken 6. Hvis du sad på et ur, en gammel urskive. Så hvis man sidder korrekt, så skal dit højre knæ pege mod kl. 11.
Og dit venstre knæ skal pege, nej sludder, dit højre knæ skal pege mod klokken 1, undskyld. Og dit venstre knæ skal pege mod klokken 11. Giver det mening? Ja. Der skulle man meget gerne sidde i vatter. Det er der ikke nogen rytter, der gør. Så det jeg spørger Maddie om, det er, og hvad gør store søster så i virkeligheden? Og nu kigger vi lige på Maddie her, så alle kan se din smukke, sensitive prinsesse. Et øjeblik. Jeg skal lige få en overført. Godt. Så det hun beskriver, det er, at du har en lille smule skæv ryg selv, og du selv er låst i dit bækken til højre. Er det rigtigt, Natasha? Ja. Alright. Når du låser i dit bækken til højre, så sker der det, at du faktisk falder. Jeg er med på, at hun sagde, at sadlen falder ned til højre på dit højre sædeben. Men det hun beskriver, det er faktisk, at du, hvis ikke sadlen gjorde det, og hendes krop gjorde det, vil du falde ned på dit venstre sædeben. Så det er ikke dig. Nej, okay. Det er ikke dig, der trækker hendes skæv. Gudske lov. Jeg vil sige, det er nok, du er nok den første rytter, jeg har set, der ikke er med til at trække en hest skæv på den måde. Eller gå med ind i hendes skævheder. Dog så beskriver hun, at du bliver svag på venstre side. Og det er både på tøjlen, og det bliver på dit knæ og dit lår. Og du spænder op i højre for at holde balancen. Og det er jo fordi, hun læner vægten over i sin venstre side. Du læner vægten over i din højre side. Giver det mening? Ja, det gør det. Så hun har brug for meget mere støtte på den venstre side, end den højre, hvis det giver mening. Så en simpel øvelse kunne være, at du prøver at lege med at tage tøjlen over i venstre hånd. Okay. Så du har begge tøjler i venstre hånd, og så prøver at arbejde med hende der, over på volterne, og se, hvordan din balance vil være. Men jeg kan da klart anbefale dig, at du også selv bliver løsnet op i dit eget bækken, fordi det ved alle jo, at man overfører sine spændinger ned til hesten, ikke? Jo. Så det vil sige, for at bruge uret som eksempel med det, hun lige har vist mig, så vil dit venstre knæ meget gerne falde ud mod klokken 10, hvis du sad på en gammel urskive, og dit højre knæ vil gerne ind mod klokken 12. Giver det mening? Så du kommer til at klemme hende på den højre skulder, som er hendes bærende skulder. Og så er, hun bliver irriteret, og ikke forstår, at hun skal flytte, mobilisere vægten over på sin venstre. Hun har ikke forstået det. Giver det mening? Hun flytter ikke vægten over på venstre skulder. Hun smider den. Ja. Okay, det giver mening. Ja, ja. Okay, fantastisk. Så det jeg spørger Maddie, det er, hvad skal du gøre helt konkret? Fordi jeg er jo ikke rytter. Jeg arbejder mig bare med det her. Hvad er det, du ønsker, at Natasha skal gøre for dig? Og så beskriver hun, at det vil hjælpe helt vildt, at du fik løsnet dit korsled selvfølgelig, og bækken selv. Og hun beskriver også, at det vil hjælpe rigtig meget, at du spænder af i albueledet og i hånden, i højre hånd. Undskyld. Jeg måtte gennemføre den her, selvom at jeg ikke er helt fedt for fight. Det besvarer så, hvordan du sidder. Hvordan vil hun have blokaden og rektalskanning? Det var nej. Hvordan vil hun helst have, tror jeg, der skal stå, fremtiden skal være? Vil du være ridehest, skovtursehest, eller skal vi avle på dig? Ikke? Ja, hun beskriver, at det ikke at være noget, kan hun næsten ikke være i. Men det er ikke det samme som, at hun skal op og ride høj dressur eller være konkurrencehest. Men det, at I slet ikke laver noget, der kan jeg mærke, at hun decideret bliver deprimeret. Og det er jo egentlig ret interessant det her, fordi der er jo mange, der spørger mig, at hestebranchen er delt i mange verdener. Nogle siger, skal vi overhovedet bruge hestene? Andre synes, vi skal sørme at bruge de heste der. Hende her mærker jeg, at det vil være at tage noget fra hende, noget livskvalitet fra hende, at hun overhovedet ikke skulle bruges. Hvis det giver mening, Natasha. Ja, det er selv den følelse, jeg har haft. Ja. Og selvfølgelig skal det være tåleligt, men det er det jo også, fordi jeg vil jo ikke anbefale hende, som er intermediær eller Grand Prix hest lige nu, i det jeg mærker, for hun vil ikke kunne det. Hun vil ikke være i stand til at arbejde på bagparten på den måde. Og det er klart noget af det, du kan arbejde med, ikke at hun skal tage din smerte fra dig, men det er, at hun tåler kun, at du er i 100% balance på hende, fordi hun falder selv på forparten. Det vil sige, hvis du falder på forparten, så skaber du den belastning ned til brystbenet, der er låst. Hvis du falder på bagparten, så mærker jeg, at hun begynder at blive trippende på bagparten, fordi det gør ondt. Kan du genkende den? Ja. Så for at det er forsvarligt, og for at det er tåleligt, at hun skal være ridehest, så kan det kun tåles, hvis du sidder som 100% pendul lige.
Og ellers så må jeg sige, så vil hun betale afgiften for det, hvis det giver mening. Ja. Og det er jo, i princippet har jeg det sådan her, det burde alle rytter være opmærksom på. Men hende er, hun tåler det bare ikke, for hun viser med det samme. Og når hun går på forparten, så mærker hun, at hun bliver meget, meget tung. Og så ved du ligesom, altså hold kæft, du skal nærmest løbe. Du sidder med 50 kilo i hænderne. Altså, og så er det der, du ved godt. Det er ikke fordi, jo, hun er træt. Det er fordi, jeg belaster hende yderligere på forparten. Op med mig, ikke? Det er sådan, det skal være fedt. Og det er jo en fed rejse at være på med hende, synes jeg. Skovtur, ja for fanden. Altså, ja for fanden. Elsker det, siger hun. Så igen, ja tak. Avl, der beskriver hun, ja, det kan jeg godt, men jeg må også være ærlig at sige, hun føler, at hun er gået glip af noget. Så når jeg mærker hopper, som har et kæmpe ønske om at få den rolle at varetage en anden, der er hun altså ikke. Det mærker jeg ikke, at hun er. For hun er så optaget af dig, men vil hun være dygtig? Vil hun egne sig til det? Ja, selvfølgelig vil hun vokse med det. Og hun vil stå og kigge over på de andre og tænke, øv, bare det var mig. Altså dem, der kan gå ud og træne. Ikke? Ja. Så hvis jeg skulle tidsestimere det her, Natasha, så ville jeg vente 2 år, før jeg tog den beslutning med at gøre hende til avlshoppe, hvis det er det, du skal. Ja. Og så ikke opgive, men prøv at se, hvad vi kan, ved at lige få rettet hende op. Og du æder med mig og sidder i vatter fremadrettet. Giver det mening? Ja. Har du spørgsmål til det her, eller skal vi gå videre? Nej, jeg synes egentlig, du har beskrevet det ret godt. Okay, fedt. Så spørger du, om du kan gøre andet for hende, end det du gør. Nu ved jeg ikke, hvad det er, men altså, du spørger bare, kan jeg gøre andet for hende? Nu skal du lige se, hvad jeg kigger på her et øjeblik. Eller de andre, der hopper med, skal have lov til at kigge, hvad jeg kigger på. Og vi er i gang med en live billedtelepati her på Facebook med Natasha, der har vundet en telepati med mig i en giveaway. Og det her, det er Maddie, som er 13-årig dressurhoppe, som ja, er blevet skintigraferet og undersøgt og halvt og alt muligt. Og vi har været igennem en lang forklaring omkring det her, Natasha. Og du kan jo eventuelt fortælle de sidste, der har hoppet med, giver det her mening, det her telepati. Ja, jeg synes, at du beskriver det rigtig godt. Du kommer ind på mange af de følelser, I selv har haft omkring, både med konkurrence og hvad hedder nu, også som avl og toppe. Jeg ville egentlig gerne give hende lov til at lave et følge, men jeg havde det også sådan lidt, er det overhovedet noget, hun har lyst til? Og hun skal ikke have et følge, hvis det ikke er et brændende ønske, hun har. Jeg tænker, at det koster ret meget på hendes krop og skal bære et følge i 11 måneder, og derefter også være noget forfølget. Så det er enig. Så der er min anbefaling, at jeg havde lige givet det et par år, hvis jeg var dig. Ja. Og så prøver vi lige at se, om vi kunne få en lille smule ridehest ud af hende her. Og jeg er fuldstændig enig om, at vi ser hende ikke på konkurrencebanerne, og vil kunne holde til at op og ride over MB-niveau overhovedet. Det vil jeg heller ikke synes var forsvarligt. Og igen, jeg er ikke dyrlægen. Tag det med videre, den er viden, du har. Men om der er andet, du kan gøre for hende, jamen det hun beskriver, det er at passe på dig selv. Og med det med at passe på dig selv, der mener hun, hvordan du hele tiden giver din energi ud til andre, før du giver det selv til dig. Og når hun beskriver, at er I meget ens på den måde, fordi hun er jo også meget pleasende. Og jeg skal nok lade være med at gøre det for personligt, Natasha, fordi folk kigger med her i dag. Men det hun beskriver, det er, jo mere du sidder, hvis du forestiller dig, at I er hinandens spejl, det her det er fandme interessant. Jo mere spejl I spejler hinanden, jo mere du forestiller dig, at du har et energifelt, for eksempel solar plexus, hvor du åbner din energi og lader den fise ud til alle mulige andre, og så dør udmattet på sofaen kl. 10 om aftenen. Ikke? Desto mere gør hun det samme. Det hun har brug for, det er, at al hendes energi går indad til recovery, til selvhelbredelse. Så det, der kunne være en sjov øver, det vil være at sige, jamen hvis der går, lad os bare sige 14 dage, før jeg kan sende en behandler ud til dig. Det gør der ikke. Men lad os nu sige, du venter 14 dage. Og din øver, det er kun at trække energien hjem til dig selv. Så prøv at se, hvordan det vil spejle sig i hende. Du vil se hende få mere energi. Du vil se hende være mere rengående og knap så utaktet. Du vil se hende kunne arbejde meget bedre på begge volter. Og så kan man sige, hvordan kan det lade sig gøre, for hun er ikke lystet. Og prøv at høre, der er så meget, jeg ikke selv forstår inden for det her, jeg laver. Hun beskriver bare det, hvordan vi er i stand til at selvhelbrede os selv i samværet med hinanden. Men så længe, at du altid sender energien ud af, og at den pleaser det måske meget sagt, men forstår du, hvad jeg mener med det, Natasha? Du bare gerne gør det godt. Ja.
Men Natasha, jeg må også sige til dig, at det du får ud af det, det er en stor fuckfinger på den måde, at der er ikke nogen, der gør det lige så godt for dig. Du får det ikke tilbage. Forstår du, hvad jeg mener med det? Ja, det, ja, det gør jeg. Undskyld, jeg bliver lige lidt rørt. Det er okay. Det er okay. Og der er hun jo en fantastisk gave til dig i at sige, jamen, hvor er det vigtigste, vi lægger energien? Og vi kender alle sammen den her, man skal tage iltmasken på først selv, ikke? Men vi gør det ikke. Og når jeg siger at trække energien hjem til dig, så er det jo ikke fordi, jeg beder dig om at være et egoistisk røvhul, og vi ikke skal kunne hjælpe hinanden her i livet. Men det er et spørgsmål om, at du sidder og tømmer dig selv fuldstændig for energi, for at hjælpe. Har du sygdom i din familie, eller hvad? Ja, det har jeg. Hvad hedder det nu? Min far han har haft to blodpropper i hjernen. Han har det ikke så godt. Så din energi går meget på at hjælpe til der og hjælpe din mor? Nej, min far er helt. Jeg er egentlig ikke nok for min far, for at være helt ærlig. Jeg kunne godt hjælpe ham noget mere. Føler du? Og så er det der, jeg vil sige, og det kender jeg selv til det med sygdom og at være der for andre, men det er helt klart noget af det, der går ind her, når jeg spørger, om du har sygdom i familien, det er den der med, din energi gerne vil derhen, uanset om du gav den eller ikke føler, du giver den. Men jeg har en fornemmelse af, at du giver den så energetisk, ikke? At sige, ja, men du bliver nødt til at passe på dig selv. Og når du passer på dig selv, så trækker du, så giver du hende og Maddie dobbelt energi. Så der er hurtigere tid til recovery. Og lige nu skal du vide, hvis du kan se med på skærmen, at folk sender dig rigtig, rigtig meget omsorg i den her ærlige ting, de er i. Ja, tusind tak til jer, der sender Natasha omsorg lige nu. Så kan jeg gøre andet for hende? Ja, pas på dig selv. Og så spørger du, er hun glad, eller går hun og har ondt? Og til de sidste, der er kommet med, så skal I også have lov til at se smukke Maddie, den 13-årige dressurhoppe. Hvor at det er meget tvivlsomt om, hvorvidt hun kunne være ridehest, og Natasha får også en masse viden af mig her i dag om, ja for fanden, det kan hun sagtens være, men vi skal have rettet hende op. Er hun glad? Ja, hun er rigtig, rigtig glad. Du er mit lys, du er mit liv. Jeg står og venter på dig, søster. Altså, hun er mere tryg ved dig, end hun er med de andre heste. Okay. Det er ikke på den måde, hun ikke har venner. Det har hun. Men hun kan godt have svært ved nogle gange at indtage sin plads blandt de andre. Og det er noget med selvtillid at gøre, hvis det giver mening for dig. Ja. Okay. Så jo mere I trækker energien hjem, betyder det også, at I bliver prinsesser i jeres eget liv. Og jo mere prinsesse og knap så sensitiv hun er, desto hurtigere kan hun indtage en større plads ude i flokken. Kan du se win-winen der, Natasha? Ja, ja, det kan jeg. Hvor meget der er hentet der. Går hun og ondt? Jeg vil sige sådan her, jeg er generet ved korslødet. Stadigvæk kan jeg mærke, altså heromme. Og igen, som jeg har sagt tidligere i den her live på en billedtelepati, det er ikke nok kun at arbejde med korslødet. Vi har en Maddie, der viser, at hun har sit bæringspunkt. Hun er højrehåndet, hvor hun burde læne vægten over venstre skulder. Det gør hun ikke. Hun læner vægten over i den højre skulder, over diagonalen til det venstre bagben. Hun låser i nakken i de tre første nakkehvirvler og vagusnerven. Det inkluderer, at hun har været låst over brystbenet på et tidspunkt. Og jeg beskrevet adskillige adfærdsmønstre, som viser, at hun har de låsninger der, hvor hun har til Natasha. Så spørger du som slutteligt, hun er meget efterløb og altså våde prutter, er der noget, jeg kan gøre for at hjælpe? Og så beskriver hun, at noget af det, hun beskriver, at det har hun ikke altid. Det er ikke hele tiden, hun har det, men lige nu har hun det. Og jeg må sige, og det vil jeg altid sige, hvis I har en mistanke om, at der kunne være dårlig vrap eller et eller andet derude, så smid det ud. Altså, få det ud. Fordi det er den følelse, jeg får, det er, at det gærer inde i maven på hende. Og jeg har ikke følelsen af, at hun er mavesår. Igen, jeg er ikke dyrlægen. Hvis der er mistanke om mavesår, så er det selvfølgelig dyrlægens opgave. Men jeg har til gengæld den der gæringsfølelse. Og nu har jeg ikke mødt dem, der arbejder hos dem, der har hestens helse over Jylland endnu, men hold nu fest, hvor jeg sender mange kunder over til jer, hvis I ser med hos hestens helse, fordi jeg ved, at de har noget udrensning. For jeg har den følelse af, at det ligger, altså ligesom slakker i tarmene, og det virkelig trænger til hjælp til at komme ud derfra. Så det, at du skifter vrap mod, det vil ikke være nok.
Altså der vil være det efterløb over 2 måneder efter det, hvis hun ikke får hjælp til det. Ja, vi har haft noget rigtig fugtigt vrap. Ikke dårligt vrap, men fugtigt vrap i stallen. Og der bad jeg om at få noget, der var tørre, og det fik jeg så heldigvis allerede samme dag. Så det er, jeg tror det er 14 dage, 3 uger siden vi skiftede over til det tørre. Hun synes jo selvfølgelig ikke, det smager lige så godt som det andet, men det er det, hun får nu. Men jeg vil gerne, hvis det var, jeg kunne gøre et eller andet, give hende noget, eller om det var mig, der påvirkede hende negativt. Eller... Jeg ved i hvert fald, at mange foderprodukter eller firmaer, deriblandt Hestens Helse i hvert fald, har det der med noget til maven og tarmene. Ja. Altså, der kunne hjælpe hende på vej. Men der er sikkert mange andre firmaer, der også har det. Altså. Så ja. Overordnet set, de her spørgsmål, Natasha, du har sendt mig, har du fået svar på det hele? I din live her i dag. Ja, jeg er meget imponeret af alt det, du fortæller, og hvor godt du rammer. Tak. Det skulle jeg meget gerne, når det er mit arbejde. Og det er jo så fantastisk, at det, jeg har med arbejde, det, jeg har med at gøre godt med, det er jo det her billede, du har sendt til mig på min computer, egentlig, i bund og grund. Så jeg håber, du blev glad for gaven, Natasha. Det var fuldstændig fantastisk at have dig med. Og jeg bliver lige hængende, selvom du måske hopper af, eller så bliv her. Det jeg lige sagde, før jeg lavede din live telepati, det var egentlig, at jeg har lavet en ny kursuspakke. Den hedder Adfærdskursuspakken. Er det ikke en flot hjemmeside, som min søde webdame Camille Victoria, hun har lavet til mig? Ja, yep. Charlotte skriver, de er dygtige hos Hestens Helse, og Dorte skriver, smukke Maddie. Min hjemmeside består af, at man kan gå dyrevejen, eller man kan gå menneskevejen, fordi jeg sådan set også er terapeut, coach og klaverant. Så lad os gå til dyrene, og her ser jeg min hjemmeside. Oppe i toppen ligger online-kurser, og deriblandt ligger også det e-kursus, jeg talte om. Måske, Natasha, hvis det er noget for dig, det der hedder, hvad sker der med hesten, når den bliver forstået? Det er der, jeg taler mere om lateralitet, og det med, hvordan retter man dem så op, egentlig. En ting er, ja, de er skæve. Hvad gør vi så selv, ikke? Jeg har som noget ganske nyt i det sidste halve år lavet det her Hjælp din hest med adfærdsproblemer. Som jeg startede med at sige, det er ikke din hest, der har adfærdsproblemer. Det er ikke din pony, der har adfærdsproblemer. Du har et problem, fordi at det er svært for dig at håndtere, når din hest passer ud. Tak Sandra Brix, Ditte, du er fantastisk. Birgitte Gundersen skriver, findes ikke dygtigere end Ditte. Hold nu kæft, jeg bliver så glad, så gider jeg godt at blive ved med at gå på arbejde. De har så ret. Natasha, du er sød. Tak min skat. På min hjemmeside, der har jeg taget de mest gængse adfærdsproblemer, som ligger her. Jeg er blevet skrevet til af en hel masse dejlige dyreejere, og hvis nogen af jer har adfærdsproblemer, I, ikke hesten, men I har adfærdsproblemer, så vil jeg sige, som ikke står på min hjemmeside, og I vil have hjælp, så skriv til mig. Putte dyrehave, jeg har ikke tid til at se med. Har du en prisliste? Har en kat, jeg er lidt nysgerrig på? Det står på min hjemmeside. www.ditjong.dk. Jeg har en trailer, der er gået i kampagneløb. Hold nu chef, I har set den kampagne mange gange. Tak, Birgitte. Og jeg har Natasha og alle de andre, der kigger med, lavet et introkursus af 45 minutters varighed, hvor jeg fortæller, hvem er din hest? Hvilke adfærdsproblemer følger der med disse profiler? Giv konkrete værktøjer til at håndtere adfærdsproblemerne. En nøje gennemgang af dem alle sammen. 45 minutter. Og 10 kurser med de mest almindelige adfærdsproblemer. Natasha, hvad tænker du, når du ser det her? Jeg synes, det lyder helt vildt spændende. Det er helt sikkert noget, jeg skal ind og lure noget nærmere på. Det er jeg sikker på, at jeg kan lære mig ved det der. Altså, jeg synes jo, det er genialt, det jeg har lavet, men måske er jeg den eneste, der synes det. Men det er jo fordi, jeg tænker... Nå, fedt! Det er fordi, jeg tænker, hjælp til selvhjælp. Altså, det skal vel ikke være så svært. Vil jeg gerne lære jer selv at kunne håndtere, når hesten er bange for plastikposer og præsendinger? Er det miljøtræning? Ja, selvfølgelig er det det. Men kunne man næle den der inden for et kvarter, som jeg gjorde på den her? Ja, det kan man. Nu ligger der bare dernede af. Første gang, jeg er med her, hvor er det bare fantastisk. Ikke sidste gang, jeg ser med. Så godt, Ditte. Tak, Dorte. Ved du hvad? Dorte, det er første gang, jeg går live på en Facebook. Jeg er gået live fra det der Instagram så mange gange. Natasha, jeg tillader mig lige at vise dig det her. At hvis du køber et kursus til 1.500 kroner, så bliver du egentlig bedt om at køre dit dankort igennem, og så får du det der introkursus med personlighedsprofilerne på 45 minutter, så får du sørme også hesten er bange for plastikposer og præsendinger på 45 minutter. Og når du har købt det, så får du adgang til en side, som ser sådan her ud. Velkommen. Husk nu at se dit introkursus. Det ligger der. For det fik du
gratis. Carsten, sikke en smuk historie, vi er vidne til udfoldet sig. Tak fordi du så med, Carsten. Stay tuned. Susie, super at se og høre med. Hvor jeg er glad for, at I er med til at se, hvad hestene de siger, når jeg giver dem en stemme. Hesten er bange for plastikposer og præsendinger. Jeg har adgang, Natasha, til dem alle sammen. Det siger sig selv, det er mig, der ejer dem. Og når man åbner hesten er bange for plastikposer og præsendinger, så streames den på folks eget kursus. Det er Gideon, og velkommen til kurset omkring jo, det er smart. På genstanden. Og i dag så står jeg sammen med Sasha og Sakia på 18 år. Hun er en allround hest, der både brugt til dressur, horsemanship, lidt spring. Jeg skruer lige lidt frem, så kan man lige se det. Og syn. Og nummer 3, så er der køretøjerne, som faktisk er det, jeg mærker, at det hun er allermest bekymret. Jeg vil i hvert fald bare lige vise, hvad jeg selv, når folk skriver sådan nogle søde beskeder til dig, Natasha. Jeg vil bare lige vise, hvad jeg er gået og nørdet med det sidste halve år, og hvorfor at jeg kan jo ikke være her der alle vegne. Jeg uddanner folk, jeg har konsulenter, og så er jeg jo begyndt at lave kurser, hvor folk kan det selv, fordi det er det, jeg bilder mig ind. Nu har jeg fortalt dig med Matti i dag, at jeg tror på det her med, hvis du holder din energi hjemme hos dig selv, så vil du se en hurtigere helbredelse hos hende. Ikke? Og hvordan hun hele tiden kalder på at være i balance. Og det er jo både mentalt og det fysisk. Og alle der sidder og ser med kender godt det der. Men der er jo ikke særlig mange der rent faktisk ved, hvad fanden skal jeg så gøre i virkeligheden. Blev det tydeligere for dig i dag, Natasha? Ja, det synes jeg det gjorde. Min kæreste har været efter mig, at jeg kører et for højt gear. Jeg vil for mange ting, og jeg hjælper for meget. Hvor jeg bare har det sådan lidt, det skal man. Altså hvis man kan, så skal man. Men det er ligesom om, at det gik op for mig på en anden måde i dag, at okay, det har faktisk nogle negative konsekvenser for andre end mig selv, at jeg ikke lige får skruet lidt ned en gang imellem. Så, ja. Og igen, du må skrive til mig, hvis jeg skal være den, der hjælper dig med at få en behandler ud hurtigst muligt, men det er lige før, at jeg vil give det. En uge 14 dage alene, hvor du bruger tid med hende, hvor du øver dig i, nej, jeg gider ikke at sende min energi ud til alle andre, nu lader den blive hjemme hos os selv, og så står jeg bare og trækker vejret med hende, og elsker os, der hvor jeg er, og så prøv at se, om hun ikke begynder at stå og gabe og smaske og afspænde. Altså, du skal ikke tage fejl af, hvad du er i stand til, og hvad I selv er i stand til, men I, altså, med al respekt, og det elsker jeg også, shopper lidt rundt i, hvis ikke det er det, så er det det, hvis ikke det er det, det er det, og det bliver bare skide dyrt, altså i den sidste ende, ikke? I stedet for bare at spørge hesten, hvad er det, hvordan kan vi gøre det her selv? Mm. Natasha, det her, det var din julegave til dig, for mig. Tusind tak for det, Ditte. Selv tak, og jeg vil bare sige til alle andre, der så med, tusind tak, fordi I var med. Jeg håber, den her, den lægger sig på min Facebook-side. Det er første gang gået live på Facebook, men det er ikke sidste gang, jeg gør det. Og når klokken, den er 7:30 i aften, så går jeg sørme live igen, men det gør jeg på Instagram. Og det gør jeg sammen med en pige, en springrytter, der hedder Julie. Og Julie, hun har alle mulige diagnoser. En ung pige, der er både depressiv og mindes også, at hun har noget borderline og har det super svært. Og det er noget af det, som jeg gerne vil gøre åbent sammen med Julie. Det er at tale om, at livet ser så fantastisk ud på sociale medier, og ved hvad, det er skide hårdt bag om kulissen. Så det synes jeg i hvert fald er en af de fede lives, jeg også skal lave i dag. Så Natasha, held og lykke til dig, Maddie. Mange tak. Og rigtig glad. Selv tak. Glædelig jul og godt nytår. Tak i lige måde. Hej.